Welcome, Jimin Gundam Mobile Suit RX. En hvid og lidt mørk grå eller lysgrå fugl med til. Og man kan hvordan man samler dem sammen, så klapper. Det ligner foden til foden, men det er det ikke, for hvis det var til foden, så ville der være flere. Helt utroligt. Her har vi de der. Så lukker vi det igen. Jeg er så bange for at knække det her. Og den kan bevæge her, som man kan se indvendig af cockpitten. Jeg hopper af. Jeg bare hopper af. Lidt lysrød kan man kalde det, og rød. Så det har ikke helt komplet. Hej og velkommen til en ny RX 78-2 Gundam Remastered. Og ser tilbage til en af de første videoer jeg har lagt op. Og hvorfor jeg lægger musik lige herop, det er også fordi at der er copyright i den temasang der er på. Og derfor snakker jeg oveni og putter noget musik der er tilladt til at lægge på YouTube uden copyright. Og så ser man lidt tilbageblik på alle de her intro i da jeg startede, og nu går vi igennem den her lange Gundam intro jeg startede med dengang, før jeg havde en intro af min egen idé. Så men jeg synes ikke vi skulle til at spille tiden og se tilbage på min gamle Gundam episode. Så hej og velkommen til min nye Gunpla review, og der er 30 års jubilæum anniversary, real great. Og det her, det er nu en ny start på et nyt kapitel. Ja, det er egentlig den samme anime serie som Gundam. Og det er fjenden, og det er MS-06S Saku 2. Og det er jo Charles Aznable's custom mobile suit, som han har sin egen version af. Den anden version er faktisk grøn, som jeg vil sikkert også skaffe. Og det er så nummer 2. Og ja, den er tom. Og indvendig skelet, plader og hvad der er. Og klistermærker og er en lille mand til. Discharge. Her er forskellige pose, som dem der har set det kender meget til det. Og jeg er allerede åben pakken, så vi ikke skal have blackouts igen. Og det første vi tager ud, det kommer direkte fra pakken, så det ikke er i rækkefølge. Det er A. Der er klistermærker, der er mørk rød, og faktisk er der også rød, normal rød, fordi der er forskellige farvede på. Og så er der gennemsigtige, og så er der faktisk også lidt lysrød her. To forskellige farver, lysrød, sådan, ja, tre farver i denne her. Og videre, og her er der jo nærmest orange. Lysrødagtig med sådan noget. Ja. Og der er G1 og C i den her pakke. Og næste er det faktisk sort. Og her er det D og H. Yes. Så vi behøver ikke at lave alt det der på viewen, så går det lidt hurtigere end sidst. Og her har vi så B. Og det er indvendig skeletten, kan vi se. Og så den anden sidste, så har vi E. Og der har vi lidt lyserød og sort. Og vi har ikke mere sådan rigtig. Næh.
Og den sidste har vi sådan en lysrød rød med fjeder med til. Det skal nok blive sjovt, det her har vi i hovedet og det. Og det har vi F1. Og så går vi til instruktionsmanual. Men vi starter lige med pakken her, det jeg glemte sidst. Her kan man se forskellige. Her har vi Master Grade version af den der, og Perfect Grade af den, de store. Og logoet Gunpla, made in Japan. Og vi har High Grade. Og så har vi SG Grade, som er ret fede. Og det var der. Så går vi til manualen. Og her kan vi se, jeg havde lidt den her sol her nogle gange. Jeg ved ikke, om jeg skal fjerne det helt. Så her har vi lidt Real System, et eller andet, der står. Og ved du hvad? Dig, du skal ikke komme med dårlige kommentarer igen. Fordi du har, ja, han snakker. Bare fordi jeg laver forkert. Jeg laver forkert, men det er jo, du retter mig. Men ikke på en dårlig måde. Og sådan har vi, så kan vi se her, det med klistermærker på og det hele, og wow. Jeg glæder mig til at bygge indvendige skeletten. Body, waist, arm unit, hands unit, ankle unit, leg unit. Og fordi jeg går lidt hurtigere end sidst, så advarsel og opmærksom. Som sidst. Og kommer vi til benene. Yes, det ser bare godt ud. Og her har vi midten, så kan man holde en pause, så kan man se, hvem for en økse. En heat hawk. Jeg skal nok huske det selv. Og en Sako machine gun. Og en Sako bazooka. Og hvor fedt. Så kommer der en lille animationstegning her. Der var der vist ikke på den anden. Og her har vi Shari Snabel, ham der styrer den. Og åbner man. Ret fedt. Så kommer man til at videre. Og jeg har armene med en gang med. Og ja, det er faktisk det samme, det viser. Bortset fra det en anden model, så der er jo andre dele, man skal tænke på brystkassen. Jepper. Sæt mig på. Våben skal vi så i gang med. Og her står der, hvad det kræver i den her side her. Her kræver det opmærksom, der skal klistermærker på, og det logo ved jeg ikke endnu. Og her skal der hakkes lidt noget af. Og her skal der drejes 90 grader rundt. Og her samler vi våben, og hvordan man sætter dem på. Og der er ammunitionsklip på, og man kan tage den af og sætte den på der, eller på røven. Og så får man sikkert sådan en, som man kan sætte på sin base, og så op i nummeren. Og så er det klistermærker, der skal på. Og det ser faktisk lovende ud, og jeg glæder mig til det. Og jeg kan ikke rigtig finde, hvor man skulle sætte jo, her har vi Charles
Her kan man male ham. Men hvis nogen vil hjælpe mig med det, så må I da gerne det, fordi det har jeg sgu da ikke hænder til. Og jeg skal nok lade være med at se utrolig hænder. Igen og igen og igen. Så der kunne man i hvert fald male. Og det var det. En lille hurtig gennemgang. Og jeg vil sige, at nu skal vi i gang med et nyt kapitel. Og jeg glæder mig. Og vi ses i næste episode. Hej.